Eksistentialisme er navnet på en retning inden for filosofien, som forsøger at undersøge, hvad det vil sige at være menneske. Eller mere præcist, hvad det vil sige at eksistere, som navnet siger. Denne retning inden for filosofien opstod først mellem 1. og 2. verdenskrig, fordi nogle filosofer blev så rystet over, hvor ondskabsfulde mennesker kunne være mod hinanden, at de måtte gøre noget. I begyndelsen af det 20. århundrede, altså for 100 år siden, havde man i vores del af verden gennem mere end 100 år forsøgt at vriste den politiske magt fra kirken, så det i stedet for troen og religionen skulle være den menneskelige fornuft, der styrede verden. Og i slutningen af 1800-tallet erklærede en tysk filosof så Gud for død, hvilket var et udtryk for, at mennesket selv havde overtaget styringen over dets liv og med fornuftens brug kunne gøre samfundet bedre. I stedet førte det til den største krig, verden til dato har set, nemlig 1. verdenskrig, hvor ikke færre end 15,5 millioner mennesker døde, heraf 6,5 millioner civile mennesker, hvilket var helt uhørt. Det er den franske filosof Jean-Paul Sartre, der står som ophavsmanden til eksistentialismen. Han valgte ikke at tolke udviklingen på den måde, at troen og religionen var udviklingen. I stedet valgte han at sige, at når det var gået, som det gjorde, var det fordi livet i sig selv var meningsløst. Og det vilkår måtte man som menneske lære at leve med, til man døde. Meget af det Sartre skrev, hentede han imidlertid inspiration til hos den danske filosof Søren Kierkegaard. Derfor kan man sige, at Kierkegaard, der forfattede mere end 10.000 sider på blot 14 år, er far til eksistentialismen. Hovedforskellen på Sartre og Kierkegaard er, at Kierkegaard var en kristen tænker, som kun mente, at livet kunne blive lykkeligt, hvis man troede på Gud og levede efter Guds bud. Det er afgørende for eksistentialisterne i deres analyse af, hvad der karakteriserer et menneskeliv er, at mennesket er et væsen, der hele tiden må handle for at leve. Mennesker er nogen, der gør noget. Og, siger eksistentialisterne, hver gang et menneske skal gøre et eller andet, står det altid i valget mellem at kunne gøre mange forskellige ting, hvis ikke det trues eller tvinges til at gøre noget helt bestemt eller reagere instinktivt, fordi det er blevet chokeret. Forud for enhver handling ligger der altså et antal muligheder, som personen, der skal handle, må vælge imellem. Det næste spørgsmål, eksistentialisterne stiller sig, er så, hvem eller hvad det er, der styrer et menneskes valg mellem alle disse muligheder. Og her er eksistentialisternes svar, at det gør det enkelte menneske i princippet selv. Mennesket har friheden til selv at vælge, hvad det gør. I det virkelige liv ved eksistentialisterne selvfølgelig godt, at mennesker har en tendens til at undskylde deres handlinger med, at de for eksempel bare gjorde som alle de andre, eller at de gjorde, som de gjorde, fordi de var blevet svigtet som børn, eller fordi de havde fået ordre til at gøre, som de gjorde af deres chef. Men alle disse undskyldende forklaringer køber eksistentialisterne ikke. De fastholder, at hvert enkelt menneske selv har ansvaret for det, det gør, hvis ikke det har været under livstruende tvang. På den måde bliver hver enkelt menneske også skyld i det, det gør. Man kan godt forsøge at undskylde sig og bede om tilgivelse, hvis man gør noget forkert, men man slipper ifølge eksistentialisterne aldrig af med skylden for det, man har gjort. For nogle mennesker kan det virke meget overvældende med al den skyld, hvorfor nogen reagerer med handlingslammelse. Man kan ganske enkelt blive så angst, at man slet ikke kan finde ud af at leve sit liv. Selv skriver Kierkegaard, at livet kan være som at kigge ned i en dyb afgrund, hvor man ikke kan se bunden, hvorfor det begynder at svimle for ens øjne. Det, der ifølge Kierkegaard får det til at svimle for en, er dels det store antal forskellige muligheder, man hele tiden skal vælge imellem, når man foretager sig noget. Dels bevidstheden om, at ansvaret og skylden for det, der gøres, er ens eget. Men, siger Kierkegaard, der er ikke andre muligheder end at springe ud i det, for sådan er livet. Det skal leves forlæns og forstås baglæns. Man har fået livet, og derfor har man også pligt til at leve det på de præmisser, der nu engang er. Det er dog ifølge Kierkegaard ikke nok blot at leve. Man skal leve ordentligt,
hvilket vil sige, at man hele tiden skal være fuldt til stede i det, man gør, og hele tiden ville det, man gør. Kierkegaard siger, at man hele tiden skal være nærværende og lidenskabeligt optaget af det, man er i gang med. Men hvordan kan man være sikker på, at det, man gør, er det rigtige, kunne man spørge. Hertil vil Kierkegaard svare, at det kan man heller aldrig. Man får aldrig en garanti for, at det, man gør, er rigtigt. Man må prøve sig frem, altså leve forlæns, og så se, hvordan det kommer til at gå, altså en gang imellem vende sig om og vurdere konsekvenserne af det, man har gjort, hvilket vil sige at forstå livet baglæns. Ifølge Kierkegaard har man dog muligheden for at bruge Gud som vejleder i sit liv. Problemet med Gud er blot, at han tilhører en anden kategori end mennesket, hvorfor man ikke umiddelbart kan komme i direkte kontakt med ham. Til gengæld har han meddelt sig gennem Bibelen, og her defineres han som kærlighed. Af samme grund har han også meddelt mennesket, at det gode liv kun indfinder sig, hvis man elsker sin næste som sig selv. Faktisk går Gud i Bibelen så langsomt til at udstede ordren til mennesket. Du skal elske din Gud, altså kærligheden, og du skal elske din næste som dig selv. Det er det væsentligste i livet, hvis det skal blive godt, siger Kierkegaard, at man hele tiden er så bevidst, at man skylder andre at elske dem, og man aldrig bliver færdig med at betale sin gæld. Heller ikke at kærligheden fører til det gode, kan man ifølge Kierkegaard få garanti for. Den må man tro på og udleve efter bedste evne. Det er tilværelsens paradoks, at man er nødt til at kaste sig ud i livet og tro fuldt og fast på noget, som der er ingen garanti for. Var det anderledes, ville livet være kedeligt, fordi man kunne styre det. Man må tage det sure med det søde.